Prøv at se, om vi kan pifte den en lille smule af. Det er bare sådan en masse udlæggelsesvåg. Prøv at se den. Den går bare ind. Han er ligeglad med, hvad der er derinde. Hey dudes, det er Kongina, og velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit af ARK Survival World, hvor jeg håber, at jeres dag er min sidste fed, som min er for min. Den er i hvert fald rigtig, rigtig god. Og hvorfor skulle den ikke være det? Vi skal til at spille ARK Survival World, og vi har store, store planer i dag. Vi skal ud på et vildt eventyr, det kan jeg godt garantere jer for. Men inden da, så har vi lige nogle ting, vi skal gøre klar inden da. Jeg tænker, jeg lige vil vise jer, hvor godt det går med mine biler her. Der er ikke nogen af dem, der er stukket af, så det er alt andet lige super, super fedt. De laver super meget... Okay, nu har han så ikke lavet noget. Har du lavet noget fertilizer? No. Alright, de laver kun fertilizer, når jeg er på. Prøv lige at se, hvor flot den her bil er. Prøv lige at se den. Altså, det her, det er den fedeste bil, jeg nogensinde har set. Hvis jeg skulle have en kælebil sådan i virkeligheden, så skulle det være den her. Den er fuldstændig vanvittig. Jeg ved ikke, hvad skal vi kalde det? Skal vi kalde det noget? Kælebilen. Kælebilen? Okay, kælebilen er en ting. Den er super flot farver. Den er også pæn. De har sådan en fade farve. Jeg ved ikke helt, om de findes i forskellige fade kvaliteter. De så bliver flere penge værd. Billeskins. Jeg vil sælge billeskins. Det må blive en ting. Fuck skins til CSGO. Vi skal lave skins til biller i ARK Survival World. Men tanken i dag, dudes, er... Er der nogen æg? Er der nogen æg? Nej. Jeg kunne super godt tænke mig et edderkopæg. Kunne I lægge et edderkopæg? Det var fedt. Hvis vi ville lægge sådan et edderkopæg. Det er ikke ting, jeg. No. Vi lige smide en lille smule levels på jer. Jeg tænker, jeg får deres health op på sådan 1000. Og så ellers bare på en milli damage for resten. Og så bliver det fuldstændig vanvittigt fede. Men tanken i dag er, at vi skal ud og tæmme en Giganotosaurus. En Giganotosaurus mere. Jeg har set en female rende rundt. Og håbet er, at den stadig render rundt. Fordi hvis vi får en female Giganotosaurus, så ved I, hvad vi kan lave. Giganotosaurus æg. Hvad med, hvad det indebærer. Men for at tæmme Giganotosaurus, så er jeg altså nødt til at være bare så nogenlunde klar. Hvorfor er I nu ikke? Alright. Og det jeg tænker, det er, at vi skal bruge, jeg tænker, at vi skal have 3 rifler med, og 300 darts, og så skal vi have kibble med, og hvad skal vi mere have med? Og skal, det er sådan nogenlunde det. Det er sådan nogenlunde det, tror jeg. Men det er også nok. Det er også rigeligt. Lad os starte med lige bruge kingong her. Kingong, here we go. Thank you. Lad os, fordi vi skal lige bruge en djævels masse metal her. Lad os bare starte med 200. Se, vi skal reparere den rifle, jeg har, og lave 2 mere. Det må være første prioritet. Derfor skal vi sørge for, så skal vi lave alle de skud, vi skal bruge. Og til sidst, men ikke mindst, skal vi bruge kæbler. For jeg har nemlig en bunke kæbler, vi kan bruge. Lad os se, hvad skal vi mere bruge? Weapons, range. Jeg har ikke engang lært den. Okay. Long neck. Hvad skal vi bruge? Oh. Flare gun. There we go. Long neck rifle. Alright. Tilbage. Firearms. Så vi skal bruge wood. Wood. Alright, jeg kan lige hente 100 wood, uden du er med kingong. Det behøver vi ikke bruge dig til. Hvad er det, vi kan tage? 200. Boom. There we go. Vi skulle tage kingong alligevel. Goddammit, jeg lærer det aldrig. Okay, så laver vi 2 rifler og reparerer den, vi har. Og så skal vi bruge... jeg tænker så, vi har 300 darts. Det må være første prioritet. Så skal vi lige have et overblik over, hvad vi mere skal bruge. Lad os se. Firearms. Og repair. There we go. Okay. Så for at lave kugler skal vi bruge... Okay, det er ikke noget problem. Jeg glemmer, at han tager så store skridt. Han bare vader ud over de der små railings hver gang. Det er fuldstændig gyldigt, de er der. Han er ligeglad med dem i hvert fald. Vi tager 200 gange. Du æder hele tiden, mand. Okay, så skal vi bare have lavet... Vi skal bare have lavet så mange skud som overhovedet muligt. Jeg tænker, at vi lige starter med at sætte dem over i hvert fald. Når de er sat over, så kan vi fokusere på at lave kibble. Fordi vi har kibble. Vi skal perfect tame dem. Vi har kibble til den, mans. Se, weapons, ammo. Hvad skal vi med at bruge? Vi skal bruge gunpowder. Har vi noget gunpowder? Det tror jeg faktisk ikke, vi har. Men vi har, så vi kan lave en milliard million. Det er heller ikke noget problem. Det er faktisk overhovedet ikke noget problem. Vi kan lave så meget gunpowder. Prøv at se, hvor meget narkotiks vi har. Vi kan lige lynhurtigt lave en milliard mere, hvis det skulle være. Vi har så meget narkotiks med vores narkotiks farm. Jeg ved ikke, hvorfor vi ikke har lavet sådan noget før. Nå, i næste sæson, så er narkotiks farm det absolut første, vi laver. Det er jo ikke jo, og vi laver lige det samme igen. 1, 2, 3. Nu er spørgsmålet så, hvor meget charcoal jeg egentlig har.
Det er et godt spørgsmål. Jeg tror faktisk ikke, vi har særlig meget. Det kunne blive et problem. Kan jeg få lov til at komme her måske? Okay, lag. Mega lag. Okay, så vi har det her. Alright, så det må man starte. Like this. Okay, lad os se. Lag. Kæmpe lag. Crap, Ark Survival Evolved. Det gør den rimelig tæt. There we go. Okay, så lad os lige 1, 2, 3 få det her op. Til hver sit fald. Spændende, om vi er nok charcoal. Lad os lige se, hvad vi har. Vi har en lille... det var ikke det, vi skulle have. Vi har en lille smule bønner mere herovre, tror jeg. Jeg tror, vi har 50, 60, 70, 80 stykker i alt eller sådan noget. Så vi er godt på vej. Vi er godt på vej. Se, vi har dem der. Og jeg har også dem der. Wow, okay, det er faktisk slet ikke så meget, vi mangler. There we go. Og så har vi også... Vi har også 60 pile at tage med. Hvorfor har vi derned? Dammit, jeg skulle herop. Vi har også 60 biler, som er i tilfælde af, at vi løber tør for skud. Det tror jeg ikke, vi gør. Men man ved aldrig i Ark Survival Evolved. Så weapons, ammo, lad os slappe med at lave. Jeg kan allerede 100. Bum, så har vi allerede lavet det, vi skulle bruge. What the crap, man? Vi brugte ikke engang at lære gunpowder. Okay, men lad os lige sætte det over alligevel. Like this. Fordi vi kan altid bruge flere skud. Vi kan altid bruge flere skud, og så skal vi have gang i en charcoal produktion på et eller andet tidspunkt. Men det kan måske lave off-camera meget af det. Okay, vi mangler metal ingots. Okay, lad os lige smide 200 metal ingots mere i. Og så lad os sige, det er det. Det er hurtigt at gå den her vej. Lad os sige, det er det med skudene her. Der vi går. Hvor meget metal har vi egentlig tilbage? Ikke su. Vi har kun 1000 eller sådan noget. Så skal vi snart lave metal runners. God damn it, so much stuff to do. Så skal vi lige sætte den gamle en lille smule op. Sådan der. Okay, så lad os lige se, hvor meget kibbel vi kan lave bagefter her. Like this. Weapons. Ammo. Go for it. Okay, så det kører. Det står altså selv og arbejder lige nu. Det skal vi ikke tænke mere over. Så skal vi lige se. Kibbel. Virker mit kibbelmaleri nu? Delvist. Den her del mangler. Okay, så vi mangler lige den sidste del. Men jeg ved, at det er quetzalæg, vi skal bruge. Og quetzalæg har vi dernede. Der står ikke det til Gigantosaurus, fordi vi mangler lige den her del herovre. Men vi ved det til Gigantosaurus. Så for et quetzalæg skal vi bruge 3 rockert og 3 prime meat jerky. Okay, 3 prime meat jerky. Det er en hel del. Jeg ved, hvor meget vi har. Prime meat jerky. Prime meat jerky. Hallo. Vi har selvfølgelig puttet det hernede. Har vi? Det tror jeg. Det håber jeg lidt, vi har. There we go. Vi har 1, 2, 3 af dem der. Hvor meget skal vi bruge? Vi har 14 æg. Lad os lige få dem med også. 14 æg. Quetzal. There we go. Quetzal æg. 14 af de sataner. Like this. Og 14 gange 3. Ja. Ja. Det er fint det der. Og så skal vi bruge rock carrots. Ja. Vi skal bruge flere faktisk. Boom. Lad os se. Er det det, vi skal bruge? Vi skal bruge Major Berries også. Meho Berries. Den glemmer altid. Jeg glemmer altid Major Berries. Jeg glemmer også, hvor jeg har lagt, men... Det er... Måske. Ja. Det var faktisk lige der. Boom. Alright, er I klar? Er I klar? Quetzal kibbel. Det har vi ikke lavet før. Var det det? Vi skal bruge mere. Er der et eller andet i over til? Nej, den er irrigated. Den har vand. What the crap? Hvad er det, jeg misser? Prime meat jerky. Den er. Rock carrots. Den er. Alright, jeg er nødt til at lige læse op. Det ser ud som, der er et eller andet, jeg mangler. Jeg kan ikke lige huske hvad. Men jeg tænker, jeg lige får det lavet, og så ses vi lige om lidt. Alright, så Quetzal kibbel er lidt speciel. Har jeg nu fundet ud af, at vi skal... Den krævede 100 magic berries per styk og 120 fiber per styk. Så oh my goodness, men nu ser det ud til, at vi har fået lavet alt det, vi skulle lave. Så mens den lige står og koger her, så samler jeg lige mine rifler og min skud. Og så tror jeg ellers, vi er klar til afgang, dudes. Så tager vi, jeg tænker, vi tager satin ud. Og så skal vi have, vi skal have så meget med. 1, 2, 4, hvor mange af dem har vi så? Lad os lige få en rifle på. Like this. Okay, vi har 306 bønder, og vi har 3 rifler. Det må simpelthen være nok, dudes. Jeg kan ikke forestille mig, at det ikke skulle være nok. Hvis ikke det er nok, så ved jeg det ikke. Så ved jeg det simpelthen ikke.
Okay, så skal vi bare have en hel masse narkos. Narcotics med os. Var det det, vi havde? That's not enough. That's not enough by a long shot. Oh my god. Okay, lad os lige se, hvad vi har heroppe. Ellers så har vi vores narkofarm, så vi kan lave 1000 milliarder mere, hvis det skulle være. Lad os lige prøve at opsummere her, hvad vi har. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vi har næsten 1000 narcotics. Skal vi ikke satse på det nok? Skal vi ikke satse på det nok? Jeg tænker at satse på det nok. Jeg kan ikke forestille mig, at det ikke skal være nok. Næsten 1000 narcotics. Jesus Christ, hvis det ikke er nok, så går jeg amok. Vi tager den der. Lad os lige få dem der også. Turn off. Og lad os lige lægge det hele i køleskabet igen. Like this. Alright. Og så er vi klar det ud. Nu skal vi bare op på satin. Og så skal vi ud. Og så skal vi bare på Gigantosaurus jagt. Oh my god, det bliver vildt det her. Lad os lige smide alt det her i. Jeg tør ikke smide kæbel i. Jeg er bange for at satin spiser dem. Og det er de altså for dyre til satin, til du bare kan ædeløse af dem. Som jeg ved, at du elsker sådan noget. Jeg fylder lige op med vand her. Bare fordi jeg burde lave mig sådan en kantine i stedet for. Like this. Vi har ekstra mad med. Er der noget jeg mangler? Er der et eller andet jeg mangler? Vi har skud til at få den ned. Vi har kæbel til at få den tæmmet. Vi har narcotics til at få den. Til at holde op med at vågne op og spise os. Okay, jeg tror vi har det hele. Nu skal vi bare få den. Vi ses lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Og hvad skue mit øje. Gigantosaurus. Level 8. Wild female Gigantosaurus. Er I klar til det her? Det bliver fuldstændig vanvittigt. Jeg ved ikke helt hvor vi skal have den hen. Måske op ad bjerget der. Kunne få den til at sidde fast deroppe et eller andet sted. Vil ikke gøre noget. Oh my god. Hvad er der rodet mig ud i? Jeg vil ikke alligevel. Vil ikke alligevel dybt. Nej, sit ind. Og den er ramt. Og nu er den sur. Okay, første skridt må være at få den et eller andet sted hen. Hvor vi kan have den sådan i nogenlunde fred. Jeg ved ikke om vi kan få den til at sidde fast et eller andet sted. Nu ramte den der. Nej. Kom her, bassmand. Jamen. Se, det er derfor vi skal have 300 skud med. Fordi de 200 af dem, de kommer ikke til at ramme den. Hvad spiser den nu? Hvad åd den lige der? Okay, Terrorbird, der er en Terrorbird. Okay, der var en Terrorbird. Okay, den er sur på mig. Kan vi få den ned til vandet måske? Skal du med ned til vandet, Batman? Åh, du vil elske at komme ned til vandet og bade lidt. Kiki, det lyder som om den er lige bag mig, ikke? Det lyder som om den er lige bag mig. Men er den nu også det? Den var her et eller andet sted. Åh, jeg kan høre den. Skal du ikke gå hele vejen tilbage? Hold du den nu af? Ej, åndssvagt skov. Vi skulle fælde skoven her først. Hold du den af? Nu med Batman. Ej, vi skal lige op og få noget vantage point igen. Den løber formentlig herover lige så snart den mister Arco, gør den ikke? Det tror jeg den gør. Light shaft off. There we go. Hvordan? Nu bliver vi ikke blændet for meget den her. Hvor blev den af? Ej, jeg vil helst ikke ind og jage den ind i skoven her. Okay, vi har fundet den igen. Den var selvfølgelig nede på stranden og prøvede at udlægge alt hvad den kunne finde. Der kunne udlægges. Og se den, der går bare fuldstændig op på alt. Prøv at se om vi kan pifte den en lille smule af. Det er bare sådan en masse udlæggelsesvåb. Prøv at se den, den går bare ind. Den er ligeglad med hvad der er derinde. Fuck. Kom her til den. Gigantosaurus lige herovre. Sæt ind. Dammit. Du må aldrig nogensinde gøre igen. Skub mig sådan af, bare fordi der kommer en eller anden myg.
Den er her. Nu vil jeg dø. Level 112, Titan Amira. Jeg tror lige, det var slut, dude. Okay, min tanke er, at vi kan få den herover måske. Okay. Det er ikke sikkert, det er dens tanke også. Det er med på. Men tanken er at få den over og sidde fast på en eller anden klippe. Ikke for tæt på Demission Space, tænker jeg også. Det vil ikke være pænt. Men nu stikker den bare af Max igen. Eller hvad? Hørte den lige, hvad jeg sagde, der blev sur på mig? Det tror jeg, den gør. Kom her. Ja, spis lidt på den der i stedet for. Nå. Kom nu, du vil gerne herovre sidde fast, vil du ikke? Du vil super gerne herovre sidde fast. Jeg kan ikke lide det, dudes. Jeg kan ikke lide den. Sådan. Kom her. Kom her, du kan ikke komme herop alligevel. Så hvis vi får dig herover. Her et eller andet sted. Vel, du kan ikke komme herop, vel? Kan den måske godt. Okay. Sker der, det er bare sådan en bjergbestiger. Det er bare sådan en forvokset bjergged. Jesus Christ, jeg kan ikke lide det her, dudes. Jeg kan ikke lide det. Overhovedet. Hvor skal den nu hen? Alright. Okay, indtil videre var super heldig, vi ikke døde lige før. Men jeg er stadig ikke sikker på, at det her bliver så nemt alligevel. Prøv bare at se, om vi kan få nogle skud på den. Se, hvor stort bæst er. Okay, den skal ikke få lov til at stikke for langt af. Kan du komme herop, Basman? Kan du sidde fast dernede? Det var fint, hvis du kunne sidde fast dernede. Okay. Hvad i alverden sker der nu? Okay, vi skyder den bare i halen, indtil den går ned. Jeg er bare ikke sikker på, den kommer til at sidde fast der. Så lige pludselig så kommer den fri, og så kommer den bare op eller et eller andet mærkeligt. Jeg stoler ikke på, at den sidder fast der. Reload. Sådan. Oh my god. Det her kommer til at tage mig så mange darts her, hvis vi kunne. Hvad er det, hummer nu? Så lige lige footsteps. Reload, man. Sådan. Alright, jeg prøver lige at få en masse darts til den. Måske sidder den fast her, så tænker vi ses. Lige om lidt. Alright, vi er tilbage igen. Jeg tænkte, jeg alligevel giver en update på, hvordan det går. Jeg tror, jeg har fået pumpet sådan nogenlunde omkring 50, måske 45 pil i den eller sådan noget. Så hver gang den ligesom gør anlæg til lige at løbe en runde, for det gør den ind imellem, så løber den lige fri, løber en runde, måske lige dræber et eller andet. Så hopper jeg altså lige op på satin, fordi jeg er bange for lige pludselig, så får den fat i et eller andet, og så kommer den bare herop. Og så kan jeg ikke komme væk. Kan jeg se det? Satin, nej. Reload. Og lige pludselig så sker der et eller andet, og så kommer den bare op. Men jeg får en masse skud i halen på den. Jeg har fået et par skud i hovedet på den også, da den sad fast et andet sted. Den sad fast derovre. Men lige nu går det. Lige nu går det godt. Vi får en masse pil i den. En masse start til den i hvert fald. Så det er en god start. Jeg er lidt bange for, hvis den går ned der, den så hovedet under vandet. Men jeg tror det er fint. Jeg tror det kommer til at gå godt. Og så ved jeg ikke helt, hvis vi får den ned lige præcis her. Hvor godt det er i forhold til andre dyr, der har tænkt sig at æde den og sådan noget. Men jeg tænker, at det kan ikke rigtig blive bedre alligevel. Nu prøver vi i hvert fald bare. Vi kan ikke gøre andet end at prøve at få den ned. Fordi vi er ikke helt herover, hvor det sker, når vi slås med en Gigantosaurus. Vi er nødt til at bare prøve at få den ned. Og så arbejde med det, vi får. Det kan ikke være anderledes. Men lige nu går det godt, dude. Jeg tror, vi får en female Gigantosaurus. Enten det, eller også så mister alt mit stof. Og så til den. Det er de to muligheder, der er lige nu, tror jeg. Kan I se der? I kan også lige pludselig så er bange for, at den får fodfest, og så bare vælter herop. Nu er den gået i stykker.
Nu er den gået helt i stykker. Vi ødelagde Gigantosaurusen. Hvad fanden laver den nu? Okay, det gør det lidt sværere for bilen. Alright, lad os lige prøve at gøre sådan her. Okay, den skulle bare lige resettes. Måske. Hvad laver den nu? Nu dræber den et eller andet. Den er en mean killing machine. Undskyld til den. Jeg gjorde hvad jeg kunne for ikke at ramme dig. Men jeg ramte dig. Se, dernede ville ikke være skide godt at få den ned. Sådan. Så herover igen. Lidt herover. Lidt herover, Basman. Ja. Yeah. Det der, det er mærkeligt. Du sidder mærkeligt fast der. Der er for meget vand der. Ja, ja, der. Lige præcis der. Sådan. Kan jeg ramme halen der? Jeg tror godt, jeg kan. Hvis du bare lidt stille. Kunne være fint. Alright, men jeg bringer jer tilbage igen lige om lidt. Når forhåbentlig er vi at have den ned. Alright, jeg tænker alligevel bringer jeg tilbage. For at fortælle jer, hvordan det går her. Jeg er på min anden riffle, og vi er over halvvejs gennem alle mine darts nu. Jeg håber lidt, vi vil være tæt på, den er nede. Jeg har haft et par problemer, hvor den er løbet tilbage ind i skoven derovre. Hvor jeg måtte ud og fiske ud igen. Det var sådan en lille smule skræmmende begge gange. Og ellers så løber den bare over på den der strand, æder lidt ind imellem. Og den løber sådan lidt rundt, og joler lidt rundt og hygger sig. Men jeg håber lidt, at den er lige ved at være nede. Jeg troede lige, det var der. Det var det desværre ikke. Den brøler lidt ind imellem. Men den har ikke fået taget en bid af mig nu. Det er super tilfreds med selv. Men jeg vil virkelig ønske, at snart gik ned. Og selvom jeg kun har fået haleskud stort set. Er du ikke tæt på nu, Batman? Hvor skal du nu hen? Kom tilbage igen. Ja. Ja. Åh, den misser. Dammit. Okay, jeg er lidt spændt på, om vi har nok darts med efterhånden. Må ikke det går. Jeg tænker, den er super tæt på at være nede. Men omvendt, så jeg ved det ikke helt. Jeg tænker, næste gang den river sig fri der, så prøver vi lige at få den lidt længere væk fra vandet der. Hvis ikke den går ned inden der. Fordi jeg synes, den er for meget ude i vandet lige nu, til jeg synes, det er helt vildt sjovt. Lad os prøve at se. Hvor det er super skræmmende. Det er super skræmmende til en Gigantosaurus. Kom her. Basman, gør et eller andet. Gå ned eller rive dig fri eller... Jeg vil have dig ud af vandet. Jeg vil rigtig gerne have dig ud af vandet. Hvor nederen ville det ikke være, hvis vi fik den ned, og så havde den her hoved under vandet, og så den døde. Eller blev spist i piratfisk, uden jeg opdagede eller et eller andet. Oh my god. Det må jeg ikke engang sige for sjov. Okay. Er der ikke snart nede? Hvor utroligt der. Okay, den er fri nu. Lad os prøve at se, om vi kan få den en lille smule længere herover. Ja, der. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Hvad laver du? Kom herover, Basman. Kan I se, lige pludselig en dag, så kommer den altså helt op der. Titin, der var lige i hvert fald ned. Okay, natten er ved at være over nu. Nu slår gamma fra. Det, se, lige her vil være helt perfekt at få den ned. Så bare vi får den til at blive der de næste 100 skud her, så kan du være super helt perfekt. Jeg tror, den er ved at være nede. Der er i hvert fald over 100 darts til den nu. Vigien sagde omkring 100 darts for en level 20. Den her er kun level 8. Så jeg kan ikke forstå, at den ikke er nede nu. Man kan åbenbart ikke altid stå på Vigien. Gå ned. Okay, det her skud går ned i. Jeg kan mærke det. Nej. Okay, det her skud går ned i. Alright, jeg ser bag lige om lidt. Når den er nede, dudes. Det her skud. Alright, det var så 300 darts. Og den er ikke nede endnu. Så har vi 45 pile tilbage. Okay, men der er ikke andet for at bare pumpe midten. Og så se hvor vi når. Om vi overhovedet får den ned. Ikke engang sikkert. Den har spist 300 darts. Okay, jeg vil sige, at de måske 50 af dem har ramt ved siden af eller sådan noget. Men stadig 250 darts. Det er fuldstændig vanvittigt, dudes. Jeg ved ikke om de har lavet et eller andet om siden sidst jeg spillede. Jeg synes sidst jeg tænkte med Gigantosaurus, men vi har ikke fået den ned endnu. Something's wrong. Vi har kun 30 biler tilbage. Jeg ved ikke engang hvad vi gør, hvis ikke vi får den ned. Så får vi den bare ikke ned, eller? Ej, det bliver en kæmpe katastrofe. Please gå ned af det her. Den har også allerede kommet en... Den er kommet herop en gang allerede.
Så den har vist mig, den godt kan, og den var sådan helt, nej nej, så ville den bare slet ikke ned igen. Så jeg er lidt, jeg har nyfundet respekt for den, hvis ikke jeg havde det i forvejen. Men det er jo fuldstændig vanvittigt, så mange ressourcer vi har brugt på den her nu. Okay, så bliver der slangebøs resten, eller? Oh, Gigantosaurus ned med en slangebøs, det kunne være vanvittigt. Åh, oh, gud. Jeg er nede på 10 pil. Okay. Så vi skyder dem i den, og så giver vi den lige et minut tid eller sådan noget, at se om den går ned. Og hvis ikke den gør det, så vandt Gigantosaurusen. Gigantosaurus 1, Kongkeen 0, eller hvad? Til sydenladende. Vi tør i hvert fald. Vi er helt tør. What the crap? Seriøst spil? We ain't got nothing, man. Ligner ikke en, der er på vej til at gå ned. Åh, hvor er det utroligt. Alright. Og nu stikker den bare max af. Alright, det er det nok, jeg ved. Jeg ved ikke engang, hvis jeg begynder at skyde den igen, hvor hurtigt forsvinder dens torpe sådan. Kan jeg begynde at skyde på den igen om lidt? Og så den, starter vi så bare helt forfra, fordi skal vi bruge 300 darts mere? Jeg ved ikke engang, hvor meget jeg kan lave. Alright, jeg flyver lige til basen og ser, hvor mange vi kan lave. Så ved jeg ikke. Gigantosaurusen ser ud til at have vundet. Og vi er tilbage igen. Og jeg skulle lige til at sige, vi er tilbage igen med 63 darts, som jeg lige fik pikset sammen. Men den er nede. Er den ikke? Den er nede. Den er nede. Oh my god, er den et sted, vi kan nå den overhovedet? Please sige, vi kan nå den et eller andet sted. Det har vi gjort. Alright, kibbel. Værsgo. Alright, så skal vi bare have narkotiks på den. Libidum. Og lad os få noget meat på den også. Bare for en god undskyld, hvis nu vi skulle tør for kibbel. Jeg er overhovedet ikke sikker på, at vi har nok kibbel på den. Men den er nede. Vi gjorde det. Så langt så godt. Okay, lad os starte med bare at bruge. Skal vi ikke bare bruge 100 på den her? Og så ser jeg hvad. Jeg tror. Okay, nu har vi brugt 50 på den. Stiger eller falder den stadig? Stiger nu. Alright. Oh my god, vi gjorde det, dude. Vi fik den ned. Nu er spørgsmålet så, om vi har nok narkotiks med til den. Jeg kommer bare til at skulle babysit den helt vildt. Okay, whistle neutral på dig. There we go. Så den manglede kun. Jeg skudt to darts mere på den. Det var det vi manglede. To darts. Det var det vi var for at have den nede. Jesus Christ. Okay. Så lige så snart den begynder at gå ned igen, så smider vi en masse mere på den. Og så er spændt på at se hvor meget den får med en kæbel. Jeg er helt rystet nu. Jeg havde ikke troet. Jeg havde seriøst ikke troet vi fik den ned. Ikke efter til sidst. Må det ikke også du kan lide dem der? Det ved jeg ikke. Det kan du nok ikke. Nu smider vi dem på dig. Se, den er stadig på vej opad. Okay, så 50, det giver sådan en hel del. Please sig, du godt kan lide mit kibbel. Please sig, du elsker mit kibbel. Wild female gigantosaurus nede. Dude, det her det var vanvittigt. Det her det var crazy, men jeg tror det er et helt perfekt sted dernede. Jeg kan ikke umiddelbart se noget. Jeg ved ikke engang, hvis der var en raptor eller sådan noget, ville den løbe hen og tage en bid af en gigantosaurus. Jeg tænker den nok ville tænke, nej, ved I hvad. Fordi hvis den vågner op, så er den nok ikke helt tilfreds med at lige være henne og nip til den. I don't know. I don't know, den er stadig på vej opad. Okay, hvordan ser det med food? Food. Okay, den er hvad er det, 80? 80 food i en kibbel er? Jeg tror det er 80 food i en kibbel er. Okay, nu spørger man så om vi har nok narkotiks. Men vi har det vi har. Vi har ikke mere end det vi har. Vi har 1, 2, 3, fordi jeg brugte en del narkotiks til lige at lave de darts jeg fik lavet. Alright. Jeg ved ikke hvorfor den siger, at unconscious barn er så lav, når den her er næsten havde han allerede mistet 4.000 narkotiks, da jeg smed narkotiks på den? Jesus Christ, det går stærkt. Okay. Så lige snart den begynder at falde igen, så smider de næste 50 på den. Forhåbentlig har den spist sin første kibbel der, og så har vi en idé om, hvor lang tid det kommer til at tage. Oh my god, mans. Jeg kan næsten ikke tro det. Jeg nægter at tro på, vi har garanteret ikke nok narkotik, men så vågner den op og æder os alle sammen. Jeg kan mærke det. Oh my god. Kom nu, spise, vi kan se. Spis nu en kibbel. Folk vil gerne se, hvor lang tid det her kommer til at tage cirka. Med kibbel. Kibbeltamet Gigantosaurus. Okay, den skal næsten til at spise en nu. Den skal næsten til at spise sin første nu. Alright. Er I klar? Den går stadig opad. Og du spiser en. Lige om nu, cirka.
Sådan, mans. Det kommer til at gå, det kommer til at gå fint. Vi har masser af narkotics, vi har masser af det hele. Det kommer til at blive awesome. Vi får 100% taming effectiveness plus 3 levels. Mega fedt med perfect tame Gigantosaurus. Okay, så jeg er tilbage lige om lidt med en female Gigantosaurus. Det bliver vildt, dude. Okay, jeg er lige hurtigt tilbage. I gætter ikke, hvad den har lagt til. Den har lagt Gigantosaurus æg midt ud af ingenting. Jeg så det godt før, men jeg tænkte, det kan ikke være den, der har lagt det. Det var det. Vi har fået vores første Gigantosaurus æg. Var det vildt. Det er ikke sådan lidt, man kan udklække, for det er ikke befrugtet. Men Jesus Christ, vi har Gigantosaurus æg, og det vejer 40 kilo. Kan vi smide det bare, om du æder det? Ja, okay. Du har ikke spist det nu i hvert fald. Lad os prøve at se en gang her. Okay, vi er stadig lagt et godt stykke for tame her. Men jeg kan ikke gøre andet end bare babysitte nu. Og så er jeg tilbage lige om. Dudes. Vi gjorde det. Vi tæmmede female Gigantosaurus. Please sig, du ikke sidder fast derinde. Please sig, du kan komme fri. There we go. Den er fri, mans. Og nu bliver det tog, ligesom jeg skulle til at vise jer den. Prøv at se, hvor vild den er. Okay, lad os lige, kan vi lige lande en gang her. Jeg har selvfølgelig ikke taget nogen sadel med til den. Jeg tror endda, jeg har en Ascendant sadel til den. Åh, vi er nødt til at dræbe et eller andet med dig. Vi er simpelthen nødt til at dræbe et eller andet med dig, Gigantosaurus. Kom herover. Jeg ved ikke, I skal hjælpe med at finde på et navn til den. I skal så meget hjælpe med at finde på et navn til den. Kan du lige gøre det af med dem derovre? Det var fedt. There we go. Og den kører. Den er på mig. Hvorfor er den ikke død nu, Gigantosaurus? Driller du den bare? Jeg tror bare, den driller den. Gigantosaurus. Dræb den, Brontosaurus. Den kunne vi godt lide. Kan du dræbe den der også? Dræb den også. Level 12. Det burde du kunne, hva'? Rimelig nemt. Vi gjorde det, dudes. Jeg er super psyched nu. Vi har 2 Gigantosaurus nu. Vi har en female og en han. Det må betyde, at vi skal prøve at lave en Gigantosaurus baby på et eller andet tidspunkt. Men vi er super tæt på afslutningen på sæsonen her. Og nu bliver det tog helt vildt. Så jeg er spændt på, om vi overhovedet når det. Men dudes, om ikke andet, så har vi i hvert fald Gigantosaurus par nu. Nu skal jeg bare have den hjem. Dudes, hvis I godt kunne lide det her afsnit, så husk, I kan vise mig det. Hvor den hen? I kan vise mig det ved at smide et like, smide en kommentar. Og en svag tog. Der er ikke nogen, der kan se noget som helst, når der er så tog. Prøv lige stop all. Stop med det der. Stop. Nej. Nej. Okay, kan vi få dig fri ved at, kan du løbe derover og tage den der måske? Sådan. Altså deres follow mechanic er en lille smule off. Okay, nu står den der. Tak for tog, Ark. Vi er super glade for tog. Ligesom jeg skulle til at lave afslutning her. Vise vores mega seje nye Gigantosaurus. Men dudes, I kan vise mig det. Vi har smidt et like, smidt en kommentar. Og fortæl mig, hvad I synes. Tusind tak fordi I så med. Jeg håber helt vildt meget, at vi ses. Hvorfor ser jeg så alvorligt ud? I næste afsnit.